Christian. Christian, kom så. Dag, Ivan. Er du i form? Fint, fint. Hvor du gennemsigtig mand? Kom så, sagde jeg hånden. De er vel ikke begyndt? Der køres i øjeblikket et professionelt omniumsløb. Der gives 5, 3, 2 og 1 point til nummer 1, 2, 3 og 4. Samt 5 og 3 point til nummer 1 og 2 i præmiesporterne. Nå, men det bliver nummer 8, der vinder. Hvad var det? Nummer 11. Jeg tænkte nok. Det blev par nummer 11, som vandt det professionelle omniumsløb. Og her har vi vinderparet klar til æresrunden. Når du skal hilse på de mænd, der skal hjælpe far, så må du sige god aften til dem på italiensk. Det hedder buonasera. Nej, buonasera. Buonasera. Nå, ja, det er da ikke så svært, vel? Nej. Må jeg gerne være herinde hele tiden? Ja. Også når mor kommer hjem? Ja, du skal være herinde hele tiden. Kom. Ecco dove eri visto. Santa Madonna, succede tante cose e sempre all'ultimo momento. Meno male che ci sono abituato. Ci ho fatto il canno. Buonasera, Pepo. Uè, ciao, Ivan. Ciao. Non scherzare, ho certi nervi. Qui succedono mille cose e sembra l'ultimo momento. Sì, meno sì. Male che ci sono abituato. Buonasera. Ehi, hey, tu parli italiano? È tuo figlio? Sì, sì. Come a San Pen? Christian. Cristiano. Ciao, Cristiano. Han skal være herinde hele tiden. Ici, tu le jouer avec moi? Vi beder nu de ryttere, der skal deltage i seksdagesløbet. Kan vi lige få den gang til? Præsentationsrunden. Løbet skal starte præcis. Bitte klar som præsentation.